Goddag og velkommen. I denne her video vil jeg tale lidt om, hvad cyklisme er sammenlignet med bilisme, herunder især privatbilismen. For det første, så kan man sige, at cyklisme forurener ikke sammenlignet med bilisme. Der kommer ingen udstødningsgasser ud af en cykel. For det andet, så dræber cyklisterne ikke andre mennesker, når de cykler rundt. Det gør bilerne. De dræber op til 200 mennesker hvert år i Danmark. Hvert år i Danmark dræber de op imod 1 million større pattedyr i Danmark. Hvert år kvæster de, ikke dræber, men kvæster, op imod flere tusind danskere hvert år. Hvert år kvæster privatbilismen i Danmark flere millioner større pattedyr, herunder især katte, hunde, pindsvin, fugle, og hvad har vi hvert år. Det er ikke cyklisterne, der dræber og kvæster de levende væsener i Danmark. Det er bilerne. For det tredje, når man cykler, så kommer man i god form og belaster ikke sundhedsvæsenet senere hen i sit liv, når man bliver ramt af livsstilssygdomme. Du bliver i højere grad ramt af livsstilssygdomme, hvis du vælger at køre bil fra du er 18 til du skal dø. Du kommer simpelthen i dårligere form, hvis du hver dag tager din bil frem og tilbage til arbejde, til studiet og hvad du nu har brug for at transportere dig til. Hvis du kører på cykel, så vil du helt automatisk komme i topform. Når man sammenligner cyklisme med privatbilisme, så kan man også pege på, hvor meget plads bilerne optager i Danmark i forhold til cyklister. Til sammenligning kan der stå 8 cykler parkeret, hvor der står 1 bil. Kig på en parkeringsplads foran et supermarked, foran Bilka, foran IKEA, ja, hvor der nu er parkeringspladser. Og tænk på, hvad kunne al den plads ellers blive brugt til, udover at parkere store biler, hvor der så typisk sidder 1,2 person i hver bil. Der kunne være parker, der kunne være skoler, der kunne være en hel masse andre ting end bare asfalt til at parkere vores kære biler på. Tænk på, hvor meget plads alle vores veje optager i byerne og landskaberne. Vejene er kun anlagt, fordi vi har biler. Hvis vi ikke havde nogen biler, hvad kunne der så være på de veje? Det er der mange, der ikke har tænkt over. Tænk på, hvor meget plads biler optager på folks private grund. Hvis vi ikke havde nogen biler, var der heller ikke nogen garager. Tænk på, hvor mange penge vi bruger på at bygge garager, parkeringspladser osv. For det femte er cyklisme en meget sansemættende oplevelse i forhold til, at du sidder inde i en bil bag lukkede ruder. Når du sidder inde i en bil, så bruger du højst din synssans til at kigge rundt i landskabet. Men du kan ikke høre fuglene. Du kan ikke høre andre mennesker, der taler. Du kan ikke rigtig høre, hvad der sker uden for din bil. Du kan bestemt heller ikke lugte, hvad der sker uden for din bil. Det kan du, når du transporterer dig på en cykel. Så kan du se, lugte og høre meget mere, end hvis du sidder i en bil. Det gør også noget ved vores intelligens og det gør noget ved mennesket, at vi på den måde bliver stimuleret, når vi transporterer os på en cykel, frem for i vores biler. Det er der også mange, der ikke har tænkt over. I det hele taget, det jeg står og fortæller om,
er der ikke særlig mange, der skænker en tanke i dagligdagen. Det er der mange gode grunde til, som jeg ikke skal komme ind på her. For det 6. At købe en cykel koster måske 1.000 kroner, 2.000, 3.000, 4.000. Ja, du kan få cykler i alle prisklasser. Men sammenlignet med en bil, koster cykler måske, lad os bare sige roughly, en tiendedel i forhold til, hvad det koster at anskaffe sig en bil. Cyklisme er for alle. Rig som fattig. Du køber en brugt cykel. Alle kan have en cykel. Cykel er for alle. Det koster ingenting. Ingen benzin. Ingen afgifter. Ingen forsikringer. Nada, niks. Snak med en hvilken som helst bilist, og de fortæller dig, hvor dyrt det er at køre deres lille stakkels bil, som skal forurene og tage plads op og gøre dig fed, og hvor er det synd for dem. De har valgt det selv. Jeg har ingen medlidenhed med nogen bilister. Bilisme er en pest. For det 7. Cyklisme er igen, som jeg sagde før, det er for alle. Det ekskluderer ikke nogen. Tag en tur i København på din cykel og bliv en del af et større fællesskab på cykelstien. Tag en bil og kør ned ad Køge Bugt-motorvejen i myldretiden og bliv en del af hvad? Et større kærligt fællesskab? Nej, du sidder inde i din bil med et had til alle andre bilister. Vi talesætter problemet og udfordringen med de her køer. Sådan har cyklisterne slet ikke. Vi elsker, når vi sidder sammen med en masse andre cyklister og kører rundt. Så det er sjovt, og det er skægt. Vi er en del af fællesskabet. Sammenhængskraften i Danmark bliver styrket via cyklisme. Og mindsket, desto flere, der kører i deres private biler. For det 8. er cyklisme virkelig godt for samfundsøkonomien i forhold til privatbilisme. Alle biler i Danmark, vi importerer biler. Det er penge, der rører direkte ud af statskassen og giver underskud på bruttonationalproduktet, på nationalbalancen. Der er ingen danske bilfabrikker. Vi køber ikke vores biler her i Danmark. Vi sætter penge til Japan, til USA, til Tyskland, eller hvor nu bilerne kommer fra. Det er en dårlig samfundsøkonomisk interesse at købe biler i Danmark. Vi importerer rigtig, rigtig mange biler. Ja, jeg kunne pege på en dansk cykel, der bliver produceret i Danmark. Kildemos, Nørre Lundense. Det er en dansk cykel. Når folk går ud og køber en dansk cykel, så bliver pengene i Danmark. Endnu en god grund til at cykle, frem for at køre bil. Og for det sidste, cyklisme fordrer mindre forbrug. Hvordan hænger det sammen? Jo, forestil dig, at du har en bil med et kæmpe stort bagagerum. Det skal jo bruges til bagagerum. Så køber du over Bilka og skal have fyldt bagagerummet. Så forbruger du endnu mere hen over et liv, i forhold til hvis du havde en cykel med et lille bagagebæger, som skal fyldes med ting fra Netto. Helt automatisk vil man bruge den plads, man har på sit bagagebær og fylde det ud med varer, i forhold til hvis du havde en stor bil med et kæmpe bagagerum. Og helt automatisk så fylder folk flere ting i deres bagagerum, fordi det er større. Det er lommepsykologi, men jeg tror på det. Det var helt kort, hvad man kunne sige, når man sammenligner cyklisme med privatbilisme inden for forskellige områder. Tak fordi I kiggede med.